Hos Brødret So vi plejer at respektere vores planet og miljø. Vores lamper er lavet af messing. Messingen bevarer mange år under en bred vifte af betingelser. Det er meget modstandsdygtigt over for korrosion. En messingarmatur kan vare 1000 år, hvilket naturligvis er mere omkostningseffektivt end at erstatte en kulstofstålkomponent hvert tredje år. Messing er 100% genanvendeligt. Gamle inventar kan smeltes igen og genbruges til bygningslamper eller andre genstande. Vi overvåger jævnligt de materialer, der anvendes til at lave vores lamper, og vi sikrer, at de er RoHS-kompatible. Vi leverer ved hjælp af emballage af materialer, der kun består af 100% genbrugspapir. Vi leverer ved hjælp af emballage af materialer, der kun består af 100% genbrugspapir. Vi bruger ikke til vores emballage nogen form for plast eller andre skadelige materialer. Selv den tape, vi bruger til at lukke vores pakker, er løbet tør for genbrugspapir. På Brødret So rører vi os